Yeet! Grib! Det så sindssygt ud. Velkommen til. I dag skal vi spille Fortnite Reload. I chapter 2 Vibix er der nemlig kommet et helt nyt map, og ikke nok med det, kan man også spille det som solo mode nu. Jeg er først spiller i alt, man dør respawneren, hvilket er ret nice. Lad os egentlig bare komme ind og tjekke det ud. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere, det gratis, og kunne være mega fedt. Husk at bruge koden der i itemshoppen, det støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Tak til at bruge den. Den 29. er det Black Friday, og jeg udgiver den her helt nye brandvarme Golden Day merch kollektion. Ikke nok med det, så vil der også være en lille og en stor Black Friday box, der indeholder en hel masse sindssygt fedt merch, hvor man kan spare rigtig meget. Hop ind og tjek alt sammen ud på Black Friday den 29. november på goldenjay.dk. Så du står altså ud på, jeg spørger nogen og venter på, at der kommer flere spillere ind. Og så skal vi sende på den map derovre, som I kan se, som er Oasis-mappet. Det nye map, så vi hopper ind i Ranked Reload. Så lad os prøve at se, hvad jeg rent vi kan få. Det er meget sjovt at se. Og i normal Battle Royale Ranked, der er altså i Elite lige nu. Så jeg er sindssygt tæt på at komme op til Unreal. Og det håber jeg virkelig, jeg kan nå med den. Det må vi se på. Nu skal vi op til bussen i hvert fald. Og der har vi mappet nede, og der er kun kommet 36 ind med den. Det er altså to automatiske reboots, og de står så fra til sidste spillet. Så dem, man har tilbage, de vil altså blive som overshield. Så hvis jeg for eksempel har to reboots, så vil jeg få 100 overshield. Så det er altså ret nice. Lad os prøve den hernede ved det sted her. Og hvis jeg åbner mappet, så kan jeg se Paradise Palms. Det kender man, det er altså midten af mappet. Men lad os prøve at tjekke det her sted ud hernede. Så lad os se, hvad det har loot. Der er nogle mats der. Så der er en shotgun. Det er Maven shotgun. Der har vi en Striker, ser du til. Og SMG. På en grå våben indtil videre. Og der var en lille en. Lækkert, det er altså Hammer Sword Rifle. Og den er sindssygt god. Den kan jeg virkelig læse andre. Der har vi herinde. Kom så. Med minis, det kan vi godt lige få poppet i dag. Der er også noget healing derovre, vi kan købe, ser ud til. Men vi har ikke så meget guld, så den tvivler på, vi kan. Lad os se. Ja, yep. Det koster lidt for meget med den, så det er godt at låne et bæksel ved siden af, som vi kan drikke i stedet for. Og endnu en chest. Og smash chest. Hvad har vi så hernede? Grappler. Og vi skal også lige huske at få farm match, fordi det er altså dumt at glemme. Der er nogen derovre, der fighter. Der vil jeg meget gerne hen og fight. Så fyr. Skal du være her? Yep. Der er du jo. Det var en. Så er vi en der. De var altså også unranked, de der to der. Så spændende. Nok ikke lige Elite eller Temmie, jeg kommer op i mit første game. Det ville være sindssygt, hvis jeg gjorde det. Der er ikke noget spændende her, som jeg kan bruge. Nej, det ser ikke sådan ud. Så meget fedt, men også jeg kunne spille det her map her, i stedet for det normale Battle Royale. Og faktisk så er det den 6. december. Der er en, der kommer nu. Hør det, der er en derovre. Men den 6. december kommer der noget sindssygt stort ind i Fortnite, som jeg kan fortælle jer lige efter de her fighter personer derovre. Hvis de kommer op og fight der med det samme. Det var dernede. Du ramte sindssygt hårdt. Der er sgu ikke så meget til. Det var altså Silver, du var så ud til. Har du så noget spændende? Hvor han grappler med den? Hvor mange skud har den? Den har 10 skud. Luksus. Du lige få spaceet. Så tager vi Rocket Launcher med. Der har vi 3 skud til den. Ja, det der kommer til at ske den 6. december, det er at OG Fortnite. Det kommer ind som et permanent game mode. Så det vil sige helt gamle OG sæson 1. Det starter den med. Og så ved jeg ikke om det, man får en ny sæson for hver måned eller sådan noget. Men det bliver utroligt spændende at se, hvordan det så kommer til at foregå. Og jeg kan høre nogen, der fighter herovre. Der er kæmpe fight hernede jo. Det var et kill. Så var der en til, der svømmer der. Lad os lige få dig ud også. Det var dejligt nemt. Så vi får altså både chapter 6 den 1. december, og så får vi så OG den 6. december. Så der bliver virkelig meget at se til. Og jeg har altså stadig to reboots, så hvis der skulle jeg dø på et tidspunkt, så vil jeg så blive rebootet ind i spillet igen. Det er altså det, der er ret fedt med det her reload. Men lad os komme videre og se, hvor mange kills vi kan få, fordi altså den lobby, jeg kommer ind i som unranked, det er så ikke lige de bedste spillere, må jeg sige med den. Altså alle skal jo starte sted. Der er en der. Hvor skal du hen, Marker? Skal du ned til et loot? Ej, det var det. Så nu kan I se, at den person der, altså efter reboots, det stod der lige på skærmen foran mig. Så ja, det var farvel og tak til dig. Så synes jeg også, jeg har hørt nogen heromme. I hvert fald skud. Går det her, så skal du angribes. Whoop. Nice. Der er også en til hernede. Skal vi lige prøve at lave en elkors på dig? Hvor er du henne? Her står du. Okay, lad os prøve. Så bare lige et lidt forskelligt. Så ned her. Så rundt. Hvor står du herinde? Jeg fanger dig nu. Whoop. Nice, det var endnu en kæld. Prøv at tage din Thunder Shotgun. Så lige kommer op til dig, der står heroppe. Står du så også bare og venter på mig? Det er så fint sted. Den her står du. Lad mig lige gøre sådan her. Nice. Det var et til kæld. Så der er en heroppe. Der kan vi lige flyve op til. Står ser lidt forvirret ud med den. Altså nu kan du da reboot igen. Så er der stadig 31 tilbage i alt, og folk de kan reboot, så man kan ikke helt stole på det. Men vi får jo højere rang, kan vi komme op på. Og se en der står. Altså sindssygt meget action i det. Det kan jeg virkelig godt lide. Du døde helt, det var perfekt. Så kan der også være en hernede. En der bygger lidt mæssigt ud til. Det var dejligt kill. Og du har heller ikke reboots. Jeg tror, vi tager Shockwave med i stedet for Grapplaren. Og der er ikke nogen, der havde Rockets. Det er lidt ærgerligt. Men der er fortsat bag mig. Jeg plejer den hernede. Så kommer jeg ned til dig. Det skal du ikke være til kun i tvivl om.
Okay, du kan ikke vente på at komme ned til dig. Du skulle bare op mit hoved med det samme. Det skal der selvfølgelig også have plads til. Sindssygt god måde, man lige kan øve sig med. Edits på sådan noget. Jeg rammer noget. 29. Ej, du skal ramme sig en gang. Please. No! Jeg var så tæt på at få dig. Det kunne se så sindssygt ud. Så det her reload her, det er altså et meget sjovt game mode. Hvis ikke du har prøvet det, så prøv lige at hoppe ind og jeg spiller det bagefter. Åh, oh, jeet! Jeg troede her om et eller andet sted. Kan du have en sæt på der? Hej med dig. Hvor er det kælde? Den flyver deroppe. Han får 31. Hvor er det lige hernede? Jeg kommer ned til dig nu. Hej med dig. 89. Altså, hvad ved du, makker? Du er død helt der, desværre. Så må du ind i en ny lobby. Du har ikke så mange spændende ting, tror jeg. Nej, det stinger SMG med den. Ellers tak. Der var en herude også. Okay, så nu. Tjing. Det var endnu en kæld. Ej, hvor er det her game mode sindssygt fedt. Kunne da godt være, at jeg lige skulle op ind på lidt mere i chapter 6. Jeg håber virkelig, jeg kan nå at jeg kommer i åndvild den her sæson her, fordi jeg er så i elite lige nu. Så måske allerede i næste uge, hvis jeg er utrolig heldig. Der kan komme en video, hvor jeg rammer åndvild. Sætter sig meget stærkt på. Og en derovre, der skyder dig, er glad for mig. Og igen, den her hammer sword rifle, den læser altså bare sindssygt meget. Og en til her. Så døde du også helt. Så ned på, der kun er 13 andre tilbage. Og en, der sniper et eller andet sted. Det er altså ikke helt tryg ved, fordi hvis du lige får ham mig headshot, så er jeg altså helt kaputski. Og det er derovre. Men vi gør noget sejt. Yeet. Grib. Det så sindssygt ud. Altså, nu er nogle kills, man kan få i reload her. En rocket tilbage, der er en, der løber hen et sted. Skal du have æren af jeg får den her rocket her. Jeg vil da godt lege. Så i hvert fald hen et sted. Grib. Nice. Så døde du også helt. Tager vi medikken med. Eventuelt over til airdroppet derovre, der lige er blevet åbnet. Og se, der lander nu. Du skal altså ikke lande herovre. Jeg rammer ingenting. Jo, 30. Der er flere shockwaves. Splashes. Der har vi så hernede. Der har vi flere shockwaves. Der er sindssygt mange airdrops, der er både derovre. Der er på vej ned. Der er sådan en spiller foran mig. Ikke længere. Og så er der to mere airdrops. Længere den der vej der. Der er sådan fire airdrops tæt på hinanden. Lad os se, hvad vi kan få inden. Jeg har altså fået over 20 kills nu. Det er rimelig solidt. Videre til næste airdrop. Der var ikke rigtig noget. Den er skudt dernede. En. Så kommer ned og fejler der nu. Nice. Så er der en foran her, der skød. Du skal da ikke skyde efter mig. Jeg tror, du har fortrudt. Nej, så blev du snipet. Og jeg havde lige ædlet mig hele vejen ned. Det rammer sindssygt godt med sniper. Og nu slår Weebus altså far. Det er så dårligt tegn på det her. Men vi fik altså 100 overshield. Så det var meget fedt. Opa. Drop igen. Ja, det ved du ikke helt. Jeg kommer gerne ned til dig. Vi kunne også gøre sådan her. Vi sender dig lidt væk. Og så laser dig. Så du rammer sådan rimelig hårdt. Så siger vi 40. 70. Du er færdig nu. Sindssygt. Og der har vi shield cake. Det er så nice, hvor man kan kaste det. Og så er det sådan et springvand, der giver en shield. Den er også ret cool. Men ikke rigtig lige nogen sådan våben, jeg kunne bruge. Nej. Og nu har vi altså kun 29 overshield tilbage. Fordi vi fik det overshield, det var altså fordi, at vi havde to e-boosts, vi ikke havde fået brugt. Og så fordi de lavet om til overshield. Så nu er der kun én gamer tilbage. Vi skal ud og finde et eller andet sted. Så er det helt stort spørgsmål bare lige, hvorhen du er. Jeg er bare helt tom nu. Så du må sidde gennem dig et eller andet sted. Måske en af de der buske der, fordi man er altså et par stykker af. Nu der har fortrin her. Så der er fight nu. Altså hernede. Om for 48. Du er så meget fat nu. Hvem er du? Så går du videre. 36. Nice. Så vandt vi altså. Fik, jeg ved ikke, hvor mange kill med den. Det var altså sindssygt mange. Altså, de prøver at se, hvor mange kills vi fik. Og jeg ser, hvad rang vi får. Det bliver lidt spændende at se nu. Så hvis vi trykker continue. Det var altså 24 kills vi fik. Sindssygt. Og så kommer vi i. Ja. Episode 3. Det havde jeg godt gættet på, men jeg husker at like videoen, hvis du kunne tænke dig at se, at spille mere reload. Og så sat sig på i næste uge, der kommer en åndvild video. Jeg kan ikke love noget, men jeg vil give det et forsøg. Og ellers bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.